gammel var du, da du begyndte at drikke? Jeg var mellem 15 og 16 år. Tror jeg. Jeg var 15 år. Hvorfor drikker du? Det gør jeg, fordi at øl, det smager godt, synes jeg. Og så er det fordi, at man kan blive påvirket af alkoholen, og det giver en sjov effekt, når man er til fest. Fordi hvor det er ikke sjovt. Det hører bare til en fest. Hvor mange genstande drikker du cirka på en aften? Det er meget forskelligt, men minimum 5, tror jeg. 5, tror jeg. Jeg kan godt drikke 5 øl på aften. Bliver du tit fuld? Det tror jeg gjorde oftere, da jeg var mindre. Altså da jeg var sådan 17-18 år, men nu er det sådan lidt... Altså nu kan man styre det bedre. Okay. Hvis jeg har lyst til at være fuld, så drikker jeg mig fuld. Hvis jeg ikke har lyst til det, så går det bare stille og roligt. Nej, til fest bliver jeg for det mest fuld af. Gør det dig glad at drikke? Ja, generelt så tror jeg. Det er jo det. Når man bliver påvirket af alkohol, så får man sådan en eller anden glad fornemmelse i kroppen. Så generelt ja, så bliver man glad af at drikke alkohol. Ja, eller man får det sjovt. Eller især, det kommer an på, hvem man er sammen med. Ja. Vil du godt kunne tage til en fest uden at drikke? Ja, sagtens. Ja, kunne jeg godt. Det har jeg også gjort før, men for det meste drikker jeg nok. Har du nogensinde gjort noget dumt, imens du var fuld? Ja, jeg har gjort noget uhensigtsmæssigt. Hvad fanden har jeg gjort? Jeg gjorde mange dumme ting. Klar en af dem. Jeg engang stod og pisse på gaden, og så kom politiet. Og så det gjorde jeg sammen med en kammerat, og så blev vi nødt til bare at løbe. Fordi at man får 500 kroner i bøde for at stå og tisse på gaden. Det er jo det er bare en lille ting, ikke også? Men ja. Sådan nogle ting kan man godt finde på at gøre, når man og det var kun fordi du var fuld? Ja, jeg ville nok lige være gået om bag en busk, hvis jeg ikke var fuld, ja, okay. Men det tænkte jeg ikke på. Det var bare... Ja. Ikke noget rigtig dumt. Det synes jeg ikke, jeg har gjort.